Hej og velkommen. I dag der skal vi kigge på, hvad jeg fik ind ad døren her. Jeg fik nemlig min nye iPod Nano. Jeg har kun lige taget det her af for en gang skyld, og så bare lige kigget. Men lad os komme ind til det. Ja. Så har vi her boksen. Den er rigtig fin. Den ja, jeg synes den er rigtig flot lavet. Det ligner meget glas, men det er trods alt plastik. Og lad os se hvordan vi åbner den her. Det er en 16 GB, det er den eneste størrelse du kan få den i. Det er den nyeste iPod Nano 7. generation. Og lad os se om vi kan få åbnet. Sådan der. Her har vi selve Nanoen. Jeg har valgt den i sort og har fået indgraveret mit navn og min fødselsdato bag. Men den kommer vi til lige at kigge på bagefter. Lad os kigge hvad der er her. En lille hello ting her. Hvor der er lidt forskelligt. Der er hej, hej, hey. Så er der noget information her. Vigtig information og nogle Apple stickers her. Som er rigtig fine her faktisk. Det er nogle små nogle. Så har vi vores nye Lightning Connector. Prøv at se hvor synd den er. Og den er lavet sådan, så man kan putte den ind i begge veje, sådan, så du ikke skal sidde og fumle ligesom med den gamle. Hvor du skulle kun putte den ene vej ind. Men så lægger vi lige den til side der. Så har vi de nye Apple Earpods her. Lad os prøve at pakke den ud. Og det. Ja, jeg har prøvet dem en lille smule, fordi min fætter han har købt sig en iPhone 5. Ja, de skulle være rimelig gode umiddelbart. Jeg vil prøve dem her i et par dage, og så kan det være, at jeg lige anmelder dem og lige siger, hvor meget tid den holder strøm, den der iPod Nano og sådan noget. Men de ser rigtig fede ud. Jeg ser frem til at bruge dem i rigtig lang tid. Nå. Men lad os komme til Nanoen her. Lad os prøve at se, om vi kan få den ud her. Det var da godt nok besværligt. Lad os se her. Ja, det var sådan der. Nu giver det mening. Lad os få den til siden. Og alt det andet herovre. Ja, jeg har ikke så meget plads herinde på min værelse, men så tager vi lige den her skærm af. Sådan der. Meget fint. Den er rigtig tynd. Den er lige tynd nok til, at der lige er plads til et jackstick her og Lightning Connectoren. Så er der noget nyt her. Det er et Bluetooth ting, sådan, så du kan for eksempel ude i en bil, hvis din radio den er Bluetooth, så kan du spille musik via den og sådan noget. Som sagt, Mikkel Jensen fødte den der dag der. Den ser rigtig fed ud, den er rigtig tynd. Så har vi heroppe i toppen, har vi tænd og sluk knappen. Vi har her lydknapperne. Så her noget, ja selvfølgelig jackstick, Bluetooth og Lightning Connector. Så skal vi prøve at tænde den op. Så får vi et dejligt Apple logo her. Det er rigtig fint, må jeg sige det. Nå, skal vi lige få indstillet den her dansk. Og så er den indstillet, det gik godt nok stærkt. Nå, men det her, det er hvad du får. Musik, videoer, fitness, Nike Plus der, podcast, fotografier og radio. Ur, kan vi lige se det her. Og der er lidt forskellige funktioner. Hvis du dobbeltklikker, så kan du så skifte mellem hvordan uret ser ud. Jeg tror jeg vil have det sådan her. Så kan du bare trykke på som en normal home-knap her. Så går du ind her. Bluetooth, det kan vi slå til og fra her. Swiper bare lige til side, frem og tilbage her. Lad os lige se her. Baggrund. Det er ikke lige noget nu. Nå. Ja. Men jeg synes, at jeg skal få sat min computer frem, og så prøver vi at slutte den til iTunes, og så ser vi lige, hvad der er. Jeg tænkte, vi kan gøre det her. Vi ses.
Ja, hej alle sammen. Nu hedder jeg lige at høre noget musik, den lyder. Altså de her nye Earpods her, de er virkelig fede. Jeg skal nok bare lige rense ører, så lyder de måske lidt bedre, altså. Men jeg glemte lige at vise jer den her funktion med, at nu har jeg rykket lidt rundt på ikonerne, altså. Hvis man holder den inde ligesom på en iPhone, så kan du flytte dem rundt som du vil. Meget dejligt at kunne gøre det, fordi jeg gider sgu ikke at have den der Nike Plus. Det er ikke lige min kop te, men den er rigtig fed lille en. Den er rimelig hurtig. Jeg har ikke set noget lag på den lige i de 10 eller 30 minutter, jeg har haft den. Men det ser virkelig godt ud. Jeg ser frem til at bruge den i min skoletid og på arbejde. Nå, vi ses, hej.